So I am mops. And the right size. Yeah. I'll walk through the valley of the shadow of death, and I'll fear no evil, 'cause I'm blind to it all. And my mind, my gun, they comfort me. Velkommen til Press TV. Så er jeg taget til Wonderful Copenhagen igen for at smage noget vietnamesisk mad. Jeg er så sulten igen. Den her gang har jeg fået hjælp fra en lokal. En gammel veninde fra cirka 15 år siden. Tulev, hun er en foodie. Hun elsker også Vietnam, ligesom mig. Ja, hun har faktisk anbefalet det her sted, som er mest autentisk vietnamesisk. Så jeg håber, det er rigtig godt. HML har jo inviteret mig med her i dag for at smage på det her lækre mad, som den her restaurant nu kan tilbyde. Og jeg vil sige, du får noget virkelig value for money her. Og det er ikke noget for dansket. Det er en af mine favoritrestauranter her i København. Og i dag har vi jo bestilt nogle stegte forskruller. Og nogle friske forårsruller, eller sommerruller, som man også kalder det. Og det gode ved de her de stegte forårsruller, det er, at de er lavet risopier, ikke sådan noget fedt dej. Og det er der, hvor jeg siger, at det er de rigtige vietnamesiske forårsruller. Så vil jeg lige sige, inden vi går i gang med at spise, så skal vi selvfølgelig afspritte vores hænder, specielt i de her tider med corona. Yes. Det her, det ikke er bare en lille bitte sommerrulle. Der er rejer i, og der er, æg, omelet, og der er nudler og salat. Både mynte og koriander, så mops. And the right size. Ja. Saigon beer, fordi nu skal vi jo spise vietnamesisk mad. Og det kan godt være, at det er en hverdag, torsdag, men hvem siger, man skal blive kedelig? Altså, det er lille fredag. Ja. Ikke godt? Prøv med. Jeg har taget en cocktail. Super cocktail. Ja, non-alcoholic. Nu skal vi jo i gang med de her vietnamesiske stegte forårsruller med svinekød. De er jo sådan rigtig lækre. De er jo lavet med risopier og ikke filtdøj, som nogle andre laver. Det her er din ægte. Og så døber med det her fiskesovs. Blandet op med chili og hvidløg. Altså det vigtige er altid fiskesovsen med den mamme der, ikke? Den er så vigtig. Lækker sprød. Authentisk, original. Meget authentisk. Altså jeg vil sige, det ligger meget tæt op af mors, men ikke helt. Det kan jo aldrig rigtig stikke. Mors, det med noget. Ligesom homemade. Næsten ligesom når mor laver. Smager mig godt. Yes, vi starter nu her med vores rismidspandekage. Der er både, som vi lige kigger ned i, rejer, svinekød, masser af bønnespirer og løg. Og den er rigtig, rigtig sprød. Jeg kan næsten høre, den er sprød. Og hvis man skal spise på den rigtige måde, så tager man salatbladet her. Og så tager man rismidspandekagen her i.
Lidt lige omkring. Og så dypper man ned i det her igen med fiskesovs. Godkendt. Så skal jeg også prøve noget vandsav. Sidst jeg fik vandsav, var faktisk i Saigon som Jet. Det var det bedste vandsav. Skal vi se om den her lige så god? Med Costco. Og det er en suppe, en fond, der er kogt i rigtig mange timer og rigtig meget smag i. Og det er, der er store nudler i, og der er forårsløg, løg, og så putter man lime, bønnespirer, basilikum, friske chili. Og sin sovs. Ekstra chili. Var det min skil? Ja, jeg har fået min. Så er jeg også klar til det her af minifar. Det er jo ikke som jeg vant til at få i USA. Eller den her big buffalo size. Det er det. Eller kid size. Men se om det er så godt. Hey, det ser godt ud. Det her det bliver bare sådan ikke. Og det er rigtig godt til sådan en kold, kold vinterdag. Hvor spicy skal det være? Meget lidt. Yes, nu er vi nået til vores dessert. Det er vores femte ret, og den hedder Jia Ba Mao. Der er bønner, og der er, hvad hedder det, kokos i, isterninger, og det er en meget, meget sød dessert. Er det ikke lidt svært at suge noget bønnemos op? Er vi ved at være der? Ja. Yes, nu er vi jo færdige med at spise og fuldstændig med det. Det har været rigtig lækkert. Og nu skal vi til at rate hele den her oplevelse. Det er både hensyn til maden, prisen, kvaliteten, location og service. Og hvis vi lige skal starte med maden, så vil jeg give den 4 stjerner. Virkelig lækkert og autentisk, og det er value for money. Service, bob, eller skal vi sige, det er bare helt ganske normalt serviceniveau. I forhold til stedet, hvad kan man forvente? Måske 3. Og location, jamen det ligger så centralt, der vil jeg give en 5.
prisen, der vil jeg også give den mellem 4 og 5. Okay. Det er billigt. Du får rigtig meget for pengene, når du bliver mæt. Og det er lækkert mad. Så alt i alt, så ligger den på 4. 4 Prestas. Yes, 4 Prestas. Yes.